Jeg er nu blevet færdig med hele tylsbunden. Alle diagonalerne er færdige, og så er der et par små diagonaler til højre for den her lærredsplet. Så jeg er klar til at lave lærredsplitten. Og når jeg siger lærredsplet, så mener jeg, som I kan se på arbejdstegningen, den her lærredsplet, der er lavet af lærredslag. Du kender lærredslagene fra tidligere. Så du kan se, at tylsbunden leverer par ned til lærredspletten, som bliver inddraget undervejs i kniplingen, og der kommer par fra den højre side også, og så går de ud igen. Så her kommer du til at bruge det, du lærte tidligere i kniplingen med at tage par ind og lægge par fra. Læg mærke til, at der kun er én snoning på alle de par, der kommer fra lærred eller fra tylsbunden. Så hvis du kommer til at lave 2 snoninger, så kan du lige nå at pille dem op. Men der er kun én snoning på vej ind til en lærredsplet, og der er til gengæld 2 snoninger på vej ud. Så nu skal du lære din arbejdstegning og følge din arbejdstegning. Jeg kommer ikke til at sige så meget her undervejs, men du kan se, at her er gangparret, og det følger frem og tilbage og krydser frem og tilbage hele vejen ned. Og du kan se, hver gang gangparret ændrer retning, så er der 2 snoninger. Det kender du også fra tidligere. Så følg din arbejdstegning. Jeg har gjort det ekstra nemt for dig, fordi jeg har lavet en lille streg også her på prikkebrød, så du også kan se, hvilken rækkefølge du skal sætte nålene i. Så følg din arbejdstegning, og jeg går i gang med at kniple nu. Jeg kan lige tilføje, nu er der så mange nåle i kniplingen, at du kan tage nålene bagfra. De første nåle, du satte i, dem kan du med fordel tage nu, så du får dem flyttet frem i kniplingen. Så det er en tredje nål, jeg kan sætte i min lærredsplet. Og her lægger jeg så det første par fra. Den skal have 2 snoninger. Sådan der. Jeg snor altid, når jeg lægger parrene fra, fordi så ved jeg, at det er gjort, når jeg tager fat i den næste gang, så knipler. Så nu kan du se, der kommer en lærredsplet i tylsbunden. Og så er jeg nede ved spidsen af lærredspletten. Sætter den sidste nål i. Og snor parren 2 gange. Sådan der. Så er jeg færdig med lærredspletten. Du kan se, hvordan gangparret slynger sig frem og tilbage. Jeg gør nu det, at jeg tager det her lille område hernede med tylsbund. Der er lige en lille rest tylsbund, fordi så får jeg en ren diagonal at kniple på lige om lidt. Så jeg tager lige og gør det hernede færdigt. Jeg skal ud og hente mit par herude i Cumberlandskanten. Føre den ind med læderslag og snoninger.
Nu går det lidt hurtigere, det er helt med vilje. Jeg forventer ikke, du kan følge med lige nu. Fordi det, jeg gerne vil have det til, det er i virkeligheden at følge din arbejdstegning. Som tidligere sagt, så er de her videoer, det er kun en støtte til dig, så du har en fornemmelse af, hvad du skal gøre. Så video er en støtte i undervisningen. Det er din arbejdstegning, du skal lære at læse. Så. Og nu tager jeg den sidste del af diagonalen og gør den færdig her. Jeg fisker mine nåle over bagved fra starten af kniplingen. Det stykke jeg har kniplet, det er så langt nu, at det kan godt holde, selvom jeg begynder at tage nålene væk. Sådan der. Så har jeg fået lavet hele diagonalen. Og nu er du klar til den diagonal, jeg er færdig med. Det er det stykke her nu. Og det jeg gør nu, det er, at jeg tager og fuldfører den her trekant med tylsbund, så jeg laver hele tylsbunden. Det laver jeg ikke en video af, så den slukker jeg nu. Du læser din arbejdstegning, og så kan du også godt gøre det.